Hej og velkommen til endnu en video om Clash Royale på dansk. Vi skal spille lidt med det her dæk her. Jeg har prøvet at spille lidt Grand Challenge Party for at se, hvordan det kommer til at gå. Og det er gået rigtig, rigtig godt. Og det er jo selvfølgelig dejligt. Jeg har fundet ud af, at jeg ikke kan få 12 wins lige for tiden, mens jeg spiller live. Derfor så viser jeg bare det dæk, som jeg spiller med, og viser, at det godt kan bruges i Grand Challenge. Og sagtens kan få 12 wins, og så kan vi så unlocke de her chests, når vi ligesom starter filmen. Og det er lidt et kompromis, fordi jeg har prøvet så mange gange at se, om jeg kunne spille godt i en Grand Challenge, mens jeg snakkede. Og det fungerer bare ikke for mig lige nu. Men Elite Barons mulighed for at opgradere til max level, plus jeg får hele 220 ekstra guld. Hvilket jo helt klart gør en kæmpe forskel, når det koster 100.000 at opgradere. Det er en lille smule, så er det lidt langt, ikke? Og rigtig, rigtig mange Goblin Gangs. Det er også meget nice, fordi den er vigtig at få opgraderet, så man ikke bare kan sætte den ud. Men lad os hoppe ud i det, og forhåbentlig så kan vi bare fortsætte den gode stil. Jeg synes, det er et sindssygt nice deck at spille med. Og en eller anden mærkelig årsag, så virker det, selvom man har spells mere eller mindre over det hele. Han kommer nok med en Hogwarder. Og lidt dårlig start, fordi vi ikke har mulighed for at spille vores Inferno Tower. Eftersom at vi har brugt alt vores energi på at kaste Block og Hogwarder afsted. Men forhåbentlig kan vi lave et lille comeback her. Men grunden til, at jeg synes, det her dæk er nice, det er fordi, det er mega billigt, og Hogwarder er stiget afsted. Og så er jeg åbenbart bare rigtig god til at forsvare ved hjælp af spells, har jeg fundet ud af. Og det er selvfølgelig nice for mig, men knap så nice for min modstander. Og nice forsvar her af vores søde lille Ice Golem, der lige vælger at irritere rigtig, rigtig meget. Min modstander bruger også en zap, hvilket er, jeg synes, en lidt interessant kombination. Åh, Louis. Pølsefinger kalder de mig. Hold nu op, hvor er det skidt ramt med den fireball. Jeg havde over det købet placeret den det korrekte sted. Og alligevel så får jeg ikke ramt den kanon med min fireball. Hvilket bare er ufattelig skod, altså. Som en mega ufattelig dårlig lade. Ej, hvor er det ringe. Og der havde jeg virkelig mulighed for at få hentet lidt af det tabte hjem igen. Vores Ice Golem får dog skadet en lille smule på tårnet, sådan så vi bare har lidt at more os over. Og det bliver rigtig svært at vinde den her, fordi han har et cycle deck, ligesom jeg har. Og til forskel så koster hans defensive bygning 2 elixir mindre, og det kommer nok til at have en del betydning for det her spil her. Så som så mange andre spil, så kunne det godt lugte af, at jeg får tæsk igen. Og jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige til det. Andet end at det er beklageligt, mega irriterende og ufatteligt dårligt. Vi kunne også overveje, om vi skulle begynde bare at prøve at se, om vi kan fireball ham ud af spillet. Det kræver selvfølgelig, at vi lader være med at placere vores musketer direkte oven på tårnet. En lille fejl frem her. Ej. Og vi skal bare undgå, at han kan fireball. Det er sådan set det vigtigste lige nu. Og så skal vi prøve at se, om vi kan lock og fireball ham ud selv. Det kunne være nice, hvis det kunne blive en løsning på vores ubehagelige situation her. Indtil videre så går det i hvert fald fint bare med at lock den stille og roligt derudad. Åh, var det lige drastisk nok. Der skal lige vel koncentrere sig lidt her. Ej, jeg troede det var Ice Golem, jeg havde i rotation. Shit. Det er måske lige meget godt.
Ej, vi rammer ikke kanonen. Bøv, bøv. Og nu er der ikke nok elixir til den her. Jo, lige præcis. Åh, det bliver en ikke noget sving. Nice. Åh, det bliver tæt det her. Det bliver sygt tæt. Sygt tæt. Han vinder. Crap, hvor er det skidt. Han vinder kun på grund af, at jeg ikke har noget Infernal Tower i første omgang. Og så fordi, at jeg er en kæmpe torsk. 12 wins, ikke? Og så nu ender jeg garanteret med at tabe 0-3. Altså, det er simpelthen utroligt, hvor vanvittigt meget forskel det her gør, at man skal spille live. Og så meget mere cadeau til folk, der kan formå at vinde og vinde og vinde, mens de spiller live og snakker samtidig. Jeg håber virkelig på, dreng, at jeg har mulighed for at kunne lave min 1000 subscriber special i morgen. Det kunne være nice, nice, nice. Det kunne være endnu mere nice at få lov at vise jer den i morgen også. Men det bliver altså ikke vist før til sekund, hvor at der står 1000 subscribers på kanalen. Og jeg glæder mig sindssygt, sindssygt meget til at vise jer, hvad jeg har fundet på. Og forhåbentlig kan vi forsvare os ud af det her, uden af for meget bøvl. Det tror jeg godt, vi kan. Han har i hvert fald lige brugt... Nogle gange så bliver man altid overrasket over, hvor sindssygt mange små skeletons, der kan komme ud af ingenting. Lige pludselig står det der bare, og jeg skulle nok have sabbet før, fordi det havde i hvert fald kunne gøre, at jeg ikke havde mistet helt lige så meget HP på mit tårn. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men min nabo, han er fuldstændig vanvittig. Han holder klokken 12 fest. Det skal man også have lov til på en lørdag. Og så kaste en fireball, fordi vi har max elixir. Og det er nogle gange det, der kan være en lille smule irriterende med det her dæk her. At man kan sidde med spells og ikke andet end spells af og til. Og der er man nødt til at prøve at se, at man kan få så meget value for dem som overhovedet muligt. Det kan godt gå ind og blive rigtig godt det her. Dumme, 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 dumme. Hvad den hedder den der? Elitsuisa, den skal ikke til at ødelægge mit Lightning Tower. Det gør den heller ikke. Og vi skal bare have taget et tårn ud, så står vi sindssygt godt. Gør du et slag? Ja, vi får taget tårnet ud, når vi zapper lige om 2 sekunder. Og det er sådan set ok, fordi at vi nu er havnet i den lækre situation, at vores King Tower kan hjælpe os med at fjerne de her små skeletons her. Så overordnet set er det faktisk en fordel for os, at han at vi ender med at skulle slås om at tage 2 tårn ud. Og forhåbentlig så kan jeg bare... spille den godt her til sidst. Han kaster garanteret skeletons. Eller en mega minion. Nu begynder jeg at lagge. Det er typisk. Ingen lidt udsat. Thank you. Mega minion, stop din proces med at slå på tårnet. Vi kan faktisk få super fin value for vores fireball her, så jeg får noget at ramme. Og jeg vil bare gerne rotere så hurtigt som muligt hen til de kort, der ligesom kan forsvare. Så ser jeg lige mine skeletons her, for at være sikker på, at der ikke kommer nogen elektroviser ind og ødelægger det for mig. Og så prøver vi at lave et sidste og meget, meget dræbte push her.
Men jeg kan ikke rigtig få ramt på alt det, jeg gerne vil ramme på en gang. Men vi forsvarer, og vi tager mere HP af hans tårn, og han tager på vores. Og det er jo godt. Nu er vi ved at nærme os noget fireball show herhenne. Sådan der. Bum, bum. Det gik lige akkurat. Og en gut fra MIT ser jeg faktisk først nu. Og lad os håbe på, at det ikke var en faker, fordi at, så er det faktisk en... Ja. Det var en faker. Sidste skud, og bare lige for at vise det her dæk her endnu en gang. Altså det, og det er jo fungeret sindssygt godt for mig i, i challenges indtil videre. Så jeg kan sådan set kun anbefale at prøve at give den gas med det her selv. Grunden til at basere min musketer her, det vil jeg normalt ikke gøre så pokkers tit. Men det er fordi, så kunne jeg både tage mig af hans Goblin Gang og af hans Mega Minion på samme tid. Samtidig med, at min musketer nu kommer ned og skal slås mod hans tårn. Hvor han så selvfølgelig kommer til at counter den på billigst mulig måde ved hjælp af sine små skeletons. Hvilket er en lille smule irriterende. Man kunne overveje at zappe, jeg synes, to elixir for at zappe fire skeletons til en elixir. Det er altså ikke altid det fedeste at gøre i hele verden. Og det er jo lidt sats at have lavet så stort et push her. Man kan sige, at jeg får i hvert fald rigtig, rigtig meget value for det. I den forstand, at jeg får skadet sindssygt meget på hans tårn. Men det kan jo selvfølgelig også gå helt, helt galt, hvis ikke det går godt, det her. Men jeg tror faktisk, at vi får counteret det her rigtig, rigtig pænt. Og jeg må bare acceptere den skade, som den her golem kommer til at give. Vi har lavet en rigtig, rigtig fin handel med at skade så meget på hans tårn. Og han kommer selvfølgelig til at skade så lidt på mit tårn. Så overordnet set synes jeg faktisk, det var en nice lille handel her. Jeg ved ikke lige hvorfor. Det var et forsøg på at distrahere de her skeletons her. Han kommer faktisk også til at bruge en del elixir på og forsvare imod det her. Og jeg har det egentlig helt fint med bare at zappe hans Goblin Gang her. Fordi det kommer til at betyde, at jeg ikke skal koncentrere mig om, når den kommer løbet ned mod tårnet. Samtidig får jeg selvfølgelig skade på hans tårn, og nu er vi derude, hvor vi kan zap eller lock hans tårn ud, hvilket er nice. Og nu skal vi prøve at se, om vi kan holde vores ting så godt i live som overhovedet muligt. Vi ved, at han er lightning spell, og den skal vi have undgået at få i skallen. Hvad var det, jeg smed der? Det var ikke lige meningen. Jeg spiller også fucking ringe, altså. Så er vi helt forfærdeligt dårlige. Det eneste positive, man har at sige om det der, det er, at han kaster sin ting direkte i døden, når han gør sådan. Lad os prøve at se, om vi kan fange hans Goblin Gang. Vi kan i hvert fald fange nogle skeletons. Og hans Goblin Gang. Og få skadet rigtig, rigtig ok på hans tårn her. Og måske skal vi bare køre på sats på, vi kan få den hed hjem her. Ja, det er sådan helt. Men kæmpe value fireball. Afsted med hogwinderen, afsted med lokken. Kom så, et sving mere. Nice. Så er den hjemme. Og så kan vi fireball, zap, hele pivetøjet og endnu en sejr med det her dæk her, som det handler sådan set bare om at få hugging i spil hele tiden og prøve at forsvare sig vidt muligt. Jeg synes i hvert fald, det griner at spille med, men en ting jeg synes endnu mere griner, det er, at vi lige om lidt er ude i et 4-cifret subscribers-tal, og det betyder vildt meget for mig, drenge. Endnu en gang, jeg siger det simpelthen så tit, men det er fordi, at det betyder meget for mig, alt den support, I giver mig. Det er jeg mega, mega glad for.
Og jeg håber bare, I har lyst til at fortsætte med hele tiden og bakke op omkring mig. Det er det, der gør, at det er fedt at lave YouTube-videoer. Og det er bare taknemmelig for, det vil jeg bare sige. Jeg vil lyst til at sige det personligt til jer alle sammen. Men det bliver fandme en lang dag, så bare tak til jer alle sammen, der følger med. Det er mega, mega nice. I må bare have en sindssygt god weekend, og jeg håber virkelig på snart at kunne vise jer min subscriber special. Tak for det.